spiller pænt der. Det er fandme godt. Sådan må I aldrig blive med de store. Det skal vi behandle på gangen. Det skal ikke gøre, som vi gør. Vi er nemlig en kæmpe uge. Så langt ned med vores Mercedes, der nu får det ind op på den muskelmæssige luft eller jord. Henrik, det smart det var at spænde ham fra og så grave væk ned under hans hjul foran. Til du kan vende om og så lave en ny vej derned. Ja, jamen, så det er lige meget, for så kan han nu hente op igen. Fordi han kan trække, du kan trække ham op over den der klub der. Vi skal lige lave en vej til hende. Sådan er så... Nej, ja, men Henrik. Kør pænt. Ja, i lige måde. Tak for nu. Det er ordentligt. Det går det. Du har også med kæren, altså. Vi kan trække kæren op bagved. Så har både løften med armen, så er det med tilden. Og tænk, hvis du er så meget, så er det bare lige. Ja, det er det. Det er det. Det er det. Det er det. Så løften. Ja, sådan der. Så tippe skovl bagover hende. Ja, det er rigtig nok. Så får du at få en op ad hende. Det kan du.
Hold! Jeg kan også skrive på, man. Ja, det er nord, mand. Ja, for tistet. Ja, det er jo næsten i Norge, er det? Det hjælper ikke, I skal spille nok. I kan lige så godt... Henrik, så knækker skovl sådan her. Ja, ja, sådan der. Sådan der, og så lidt tilbage. Ja. Ja. Nu skal vi lige have en billede af, hvem det er, der... Nej, lad nu være med det, Karsten. Nu skal vi lige have en billede af, hvem det er, der vælter alle pinden her. Nå. Har du været inde og taget billeder af den der nye skæleark med det der ham, der står på sig til hvad? Jeg har simpelthen... Jeg fik jo en... jeg fik jo en MMS på min ferie, hvor den var den der... Så undlod jeg at svare, fordi jeg tænkte, at vi skal stege lidt. Så her på en usen, der fandt jeg ud af, hvad hævn den skulle være. Og der grinede jeg faktisk sådan, at jeg nødte at skulle til kunder. Og det kommer jo pludselig, når alle sammen er. Det bliver sjovt. Det bliver rigtig, rigtig sjovt. Og nu er de sgu bedre. Vi like. Yeah, I'm a bad breaker.